Hej og velkommen tilbage til en ny video, den her gang en kort en af slagsen. Her vil jeg lige vise jer, hvordan man lige laver lidt overdrive på en Axel SCX 10-3 på den nemme og på den hurtige måde. Det vil sige, at det egentlig bare ændrer gearingen hernede på talerne. Som I kan huske fra en af de andre videoer, som jeg lige ligger hernede i bunden her fra elementen, der forklarer jeg lidt mere omkring overdrive, hvor det ene sidder i gearkassen. Men på sådan en Axel SX10 her, jamen der er ikke 8-drive på som standard. Det er der egentlig heller ikke på TX4'en, der er om bagved. Og måden man kan lave 8-drive på den også, kan man gøre på fuldstændig samme måde som det her. Så man bare vil ændre gearing herude på taleren. Man kan også godt ændre det herinde på akslen. Det er bare en lidt større omgang at skal have skilt det af for at få den af. Så det her det er den hurtige og den nemme måde lige at give den her en gang 8-drive på. Så er vi ved at være klar til at skifte. Det vi skal bruge, det er selvfølgelig en hjulnøgle til at få et hjul af med. Så skal vi typisk bruge en 2 mm umbraco eller hex og en 1,5 mm. 1,5 mm det er kun, hvis man skal have... Nogle gange så skal man lige have hexen af herinde. Der sidder lige sådan en lille 1,5 mm på nogle gange, man lige skal have skruet af for at få den ud. Og så skal vi selvfølgelig bruge overdrive-gearne. Og dem jeg har her, det er nogle jeg har fået af en marker, der havde dem til at ligge i en sæt aksler, som man ikke brugt lige nu. Så den fik jeg lige lov til at også sætte i min aksel her. Det er en 14 tans herop og en 21 tans hernede. Det man gør, det er, at den her blev lidt større end originalen, den her blev lidt mindre, og der blev gearingen lidt hurtigere end der om bagpå, og så har man egentlig lavet overdrive i forakslen. Yes, så vi starter lige med at tage hjulet her af. Sådan der, og jeg var heldig at ramme, hvor den her 1,5 mm sidder pinolskruen til at få den her løs. Så jeg virkelig kan godt sidde lidt stramme nogle gange lige her. Nå, jeg skal jo sidde hen et værktøj til for lige at få den her overbevist om, at den skal af. Ja, jamen jeg fik den endelig løs. Så den tager man af sådan her, og så husker man lige, at man har den her lille pind herinde, som man lige skal af samtidig med. Og så kan vi skrue selve frontpladen af her, hvor inde bagved, der sidder selve gearingen inde. Så var det den sidste, og så kan man tage den her af, og som I kan se, så har vi gearne herinde, og de er relativt nemme lige at ploppe ud. Så. Det var den øverste, og nederst den har vi lige her på bagsiden. Den kan man lige skubbe lidt tilbage, tage pinden her ud. Og voilà, så er det skilt af. Og så henter jeg lige noget at tørre med, fordi at det er lidt noget grat, som I kan se. Der var egentlig en ganske fin mængde fedt derinde. Det var den lille. Og her var den store. Og det man gør, som I nok kan se, jeg ved ikke, om man kan se det her. Jeg kan få den der, at den sort, den er en lille smule mindre end den lyse, og det er omvendt her, at man kan se, så man får den til at sætte skarp her, der. At den sort, den er en lille smule større end den lys. Så derfor får vi en bedre udveksling herude i gearne. Og så gør man egentlig bare det der modsat. Man sætter den her ind. Så er den klar. Og så tager jeg lige lidt af min trofaste multigrease her. Og så giver jeg lige gearet lidt her.
Sådan der. Det er lidt noget gratværk. Men det jeg gør her om også, det er nu, hvor jeg kommer den nederste store i her. Ja, den får selvfølgelig også en ordentlig gang fedt, inden at den får lov at gå på. Og så skal man huske, at den her pinde i her, den ryger i der. Og så har vi tandhjulet der. Sådan, så sidder den der. Og så får den lige en ordentlig gang fedt, så skal det nok komme godt rundt her i gearne, når det begynder at køre. Så det er godt smurt. Og man skal lige huske, der sidder sådan en lille metallen der, som er en del af, jeg mener det er en af den der del af den kugleleje, der sidder inde bagved. Man kan se, den er allerede vokset på vej ud her. Da man skal lige sørge for, at den bliver på, for den kan altså godt falde ud, når man lige gør det her. Og så er det egentlig bare at sætte den tilbage på. Sådan der. Og så gør jeg lige min værktøj ren, og så kan vi lige skrue det fast. Og det er fuldstændig samme procedure, bare omvendt. Og så kører vi lige YouTube-møllen, og sådan på. Og så kommer de på. Så det næste er, det er lige at få den her i igen. Det er selvfølgelig den, der sikrer, at den her ikke kan dreje mere rundt. Nu ryger jeg på sådan den der. Sådan, så sidder den der. Og så har vi den lille knivskruer. Således at den sidder fast, så hvis vi er ude og køre i marken, og vi en eller anden årsag skal det her af, eller skifte hjul, så er det rart nok, at de her hekser ikke sådan lige falder af, så vi er rimelig godt styr på dem derude. Yes, og så er det egentlig bare at gøre fuldstændig det samme om på den anden side. Sådan der. Så sidder den der. Og så er det på med dækket igen. Sådan der. Og den her. Sådan. Så kom der overdrive i den her aksel, og jeg gør selvfølgelig fuldstændig det samme over på den anden side. Og sådan. Easy peasy. Så var der puttet overdrive i portalerne foran på den her Axel SX10 3. Og hvis vi vil se, hvordan det virker, eller hvordan det ser ud, så kig hernede under. Der har jeg lagt en eller anden video ind, hvor jeg forklarer lidt mere omkring det her med overdrive. Så det var det for Basecampen. Den kører stadigvæk helt fantastisk. Jeg er super glad for den. Jeg har en makker, der også kører rigtig meget med det. Og når vi bare skal ud og køre og hygge sjov, så er det stort set Basecampen, vi tager hver gang. Ja, så det var det for den her video, og inden jeg lige går videre, så vil jeg lige hurtigt reklamere lidt for måske næste video omgang, det er, at vi skal kigge på min competition her. Den er ved at være der, hvor jeg gerne vil have den. Så vi kan se på nogle af mine billeder, jeg har lagt ud på Facebook, jamen så er jeg ved at gøre klar til noget Louise shootout. Se forskellen på dem her. Både Rowdy'en, Champ'en, og så har jeg Griffin'en her. Og det kan man se, det er med vidt forskellige tråde på. Et meget aggressivt tråde her for Rowdy'en, og Griffin'en her, den er meget mere skalerigtigt. Og jeg kørte lige en tur her den anden dag med min Bronco 2021'eren, som er en trailbil. Og det gjorde den da ganske udmærket, Griffin'en her, vil jeg sige, som udgangspunkt. Den kommer nok aldrig rigtig til at køre en kort konkurrence. Men på en trailbil, der ser den faktisk rigtig fornuftigt ud, fordi den har et mønster, der giver mening til sådan en bil. Men den har stadigvæk et udmærket tråd. Men det kommer vi snart ind på, og jeg skal også lige forklare lidt mere om min competition-bil, når vi kommer dertil. Men
Tak for den her gang, og vi ses snart igen.